Hej, mit navn er Rasmus, jeg er 21 år gammel, og jeg er ambassadør for UNICEF Danmark. For lidt over en måned siden, der kom jeg hjem fra Rwanda, som ligger i det centrale Afrika. Og når man siger Rwanda, er der måske mange, der tænker på det folkemord, der var for 25 år siden, hvor der bogstaveligt talt blev slagtet mellem 800.000 og 1 million mennesker på 100 dage. Det er fuldstændig modbydeligt at tænke på, og man kan slet ikke tro, at det er sket. Men sandheden er, at det er sket. Heldigvis så er Rwanda den dag i dag meget mere end det. Jeg tog afsted sammen med UNICEF og Sofie Østergaard for at lave undervisningsmateriale til danske skoleelever fra 7. til 10. klasse. Og vi tog afsted med den forhåbning at møde en masse unge mennesker, som vil være med til at forandre verden og gøre den til et endnu bedre sted. Dagen efter vi ankom til Kigali, som er Rwandas hovedstad, der var det tidligt op og afsted ind mod FabLab og K-Lab. Og det er noget, der ligger i hele verden, det ligger faktisk også i Danmark, men det lå altså også her i Rwanda, og det er et sted, hvor børn og unge op til 23 år kan komme hen og få gjort deres forretningsidéer til rigtige virksomheder. Du kan blandt andet lære at kode på en computer, du kan få hjælp til at bygge noget, hvis det er det, du vil. Der er en lang række innovationsværktøjer, som du kan benytte dig af. Og her på FabLab i Rwanda, der mødte vi en dreng, der hedder Isai, som simpelthen har bygget sin egen radio. Og det er ret vildt i sig selv, men det mest fascinerende ved det hele er, at han kommer fra en lille bitte landsby, 2 timers kørsel væk fra Kigali, hvor FabLab det ligger. Han kommer altså fra et sted, hvor de hverken har rindende vand, de har ikke noget elektricitet eller noget som helst. Og måden han fandt ud af, at han lige pludselig ville lave en radio, det var ved, at han fandt en gammel, ubrugelig radio, som var blevet smidt ud, og så skilte han den ad for at se, hvordan den så ud indeni, og så byggede han sin egen. De havde ingenting, men alligevel så var de positive, og de forsøgte jo bare at få det bedste ud af det. Og nu der bor han godt nok i Kigali hos en støttefamilie, men førhen der boede han altså i det her hus sammen med hans mor, søster og niece, og så er hans søster i øvrigt gravid igen. Dagen efter vi havde været ude at besøge Isai, skulle vi ud og se et nyt projekt, fordi i Rwanda ville rigtig gerne være med til at redde planeten. Plastikposer er for eksempel ulovlige i Rwanda, og hvis du smider noget skrald på gaden, så kan du også få en rigtig stor bøde, og det kunne man faktisk godt se, fordi på gaderne ude i naturen og så videre, der var helt vildt rent, og det var simpelthen så fedt at se. Det var et virkelig flot land. På udvalgte dage, der forbyder de også bilkørsel i Kigali, og så forsøger de at gøre plastikflasker ulovlige. Men det er svært at gøre sådan nogle ulovlige i et land, som ikke har rent drikkevand. Men til gengæld, så er der faktisk nogle unge mennesker, som alligevel forsøger at komme plastikflasker til livs. Vi var nemlig ude at se et projekt, der hedder My Green Home. Vi kørte cirka 40 minutter væk fra Kigali, og her der mødte vi en ung pige, som har startet et projekt, hvor hun indsamler plastikflasker. Alle flaskerne smelter hun herefter ind i brosten, som kan bruges til at bygge veje, gader, fortorv osv. Og hun nævnte godt nok selv, at det her er jo selvfølgelig ikke en holdbar løsning, men bare det at gøre noget er en udvikling. Fordi de er nødt til at handle nu, indtil den rigtige løsning kommer. De plastikflasker, hun indsamler, er blandt andet fra en losseplads. Og jeg skal lige sige noget, fordi en losseplads i Rwanda er på ingen måde det samme som en losseplads i Danmark. Vi tog ud og besøgte en, og her der var der tonsvis af skrald i naturen. Det gjorde så ondt at se, hvordan hele det her område bare var svinet til af mennesker. Stanken herude den var fuldstændig modbydelig, og bare det at se den grønne natur omkring alt skraldet, omkring os, der kunne vi høre geder, der gik og rodede i alt det her skrald, og et par meter længere nede, der kunne vi også se et barn, der rendte rundt i sandaler i det her skrald, og jeg gætter på, at det her barn måske har været en 3-4 år. Så jeg håber virkelig, virkelig, virkelig meget, at det lykkes for dem at få rettet op på det her, som de jo prøver på, sådan, så der er håb for fremtiden, for børn, for natur og for kloden. På en af de sidste dage i Rwanda tog vi til et distrikt, der er virkelig svært at sige. Nogorero. Nogorero, tror jeg nok. Jeg tror, det er sådan, man udtaler det. I det her distrikt, der besøgte vi en skole, hvor vi blev modtaget med kæmpe glæde.
Skolen her var en del af et school dropout-projekt. Rigtig mange børn i Rwanda dropper nemlig af den ene eller anden årsag ud af skolen, når de ikke er særlig gamle, og det kan være fordi, at deres forældre er blevet skilt, de måske har det svært psykisk eller noget helt tredje. Vi snakkede med nogle af de frivillige, men også nogle af de børn, som nu droppede ud af skolen. Og en af drengene, han fortalte mig, at han nu endelig følte, at han kunne bruges til noget her i verden. Fordi da han droppede ud, så følte han bare, at han var ubrugelig og talentløs. Men nu, der drømmer han altså om at blive læge, fordi han er blevet inspireret af hans onkel. Her i Danmark er der faktisk også rigtig mange unge, som ikke kan gå i skole, og det er ikke fordi, de bare vil droppe ud af skolen og lave YouTube på fuld tid, ligesom jeg gjorde for 4 år siden. Men det er simpelthen fordi, de måske har svært ved at følge med i skolen, de har det måske svært psykisk, nogen har udviklet en form for angst, og jeg synes virkelig, vi skal sætte noget mere fokus på det. Der er sindssygt meget fokus på det nu her i 2019, men alligevel, så er det altså et problem, som man skal gøre noget ved, fordi man tænker ikke over, at det jo selvfølgelig også sker i Danmark, men det gør det. Det her er 4. gang, jeg rejser med UNICEF, og hver gang der bliver jeg bekræftet i, at der stadig er håb for ulandene. Og jeg bliver bekræftet i, hvor godt vi har det i Danmark. Det er så inspirerende at møde så mange unge, som har lyst til at forandre verden. Som sagt, så bliver alle vores oplevelser fra Rwanda til undervisningsmateriale, der bliver sendt ud til alle 7. til 10. klasser i Danmark. Så hvis du har lyst til at have om det her i skolen, så hiv lige fat i din lærer og fortæl ham eller hende om det. Fordi det kunne være ret sejt, synes jeg, at nogen har om vores tur i skolen. Og så vil jeg sige tusind tak til UNICEF Danmark og til alle dem, der var med på den her tur. Det var helt vildt fantastisk at rejse med jer, og tak til alle jer, der så med derude. Jeg er simpelthen så glad for, at I følger mig, fordi uden jer, jamen, så vil jeg ikke bruge min stemme på den måde, som jeg kan. Så tusind tak for det. Og jamen, hvor jeg skal rejse hen næste gang, det kan I skrive ned i kommentarfeltet, hvis I har lyst. Og så ses vi ellers bare i min næste video.